Åben garden, kan I tage passere. Gå til ryggen. Så er Kinji. Ikke flere til tilbage. Er den ved at være færdig? Ja, jeg mangler lige bunden på den, og den går nu. Den går helt ned her, men den starter her, og så kommer den bare, siger den, at den går ned, og så dækker den her, ikke? Og så bliver den dækket her. Gør det ikke godt på ballerne også? Nej, det er faktisk, jeg tror alle. Det er faktisk det. Hver gang han er på baller, så kan jeg ligge og slappe af. Ja. Det værste ved, at det er siderne her. Man kan ikke rigtig... Og så har jeg fået rabatten til Noah Luff Røven, og han bare kan få lov til at arbejde derude af. Så det gør du. Så det gør jeg. Det er godt, Torben. Choke og gå efter hunden. Det er stærkt vand. Man skal også være stærk for at åbne den, Jeppe, så du får nok ikke noget. Den er børnesikret, idiotsikret, Jeppe. Ja. Der er ikke meget god. Prøv at lade Mille åbne den, hun kan sagtens.
Klok joke, klok joke. Der er sikkert selv. Ja, ja, ja. Der er mange af dem.